Hej alle sammen, velkommen til denne video. Altså grunden til, at jeg kom til at spille lidt, men det var fordi, at jeg skulle lige claim noget, og så trykkede jeg optag, men den gav ikke optag, så det var altså derfor. Men vi er tilbage igen. Oh my god, det er nu, jeg kan få den her guldfisk nu. Men det er så part 2. Det var en lille part 1 og sidst. Ej, en sjov reklame, hva'? Jeg så den kiste. Yes, man. Jeg fik en chest. Ej, nu giver man nærmest ikke, vel? Men lad os lige se, hvad den er. Ja, jeg har fundet en. Lidt kivlig, at det bare var coins, men jeg tror cirka, jeg fik 100 eller sådan noget. Jeg vil nok kiste, så det er ikke lige det bedste. Det er vel altid meget spændende at finde en. Der er ikke flere. Det er dumt. Nogle gange så glemmer man at spørge, hvor langt man er nede. Nå, det står ude i siverne. Nå, ja okay. Ny rekord. Nå, den gør det ikke. Så lige det der. Det var 4. Sindssyg rekord, mand. Hallo, jeg fik seriøst. Det var det bedste, men jeg fik lige sindssygt mange streg. Hvordan kunne vi undvige alle dem der? Det er sindssygt. Det er stærkt. Præcis det samme som min bedste runde. Jeg kan bare mærke, at det bliver mere nu. Ikke lige den bedste. Nej. De der 75 er sindssygt gode. Men nu burde vi da også snart, og det er godt nok, at hun kan lige reklamer. Men det er meget fedt. Nå, så kom det. Men det er meget fedt, at de har skrevet, vi er tilbage efter denne korte pause. Så stoler man lidt på det, eller sådan. Nej. Jeg vil lige sådan fedt af at undvige den. 2 meter. Nu skal jeg bare tage af. Ja, der var ikke særlig meget bonus at komme efter det. Det er ikke lige den bedste runde. Ja, ved du hvad? Nå, 175. Det er jo... Vi skal have ekstra penge. Nå. Det var det første el. Vi tager det der. Det var nok den dårligste runde, der har været. Ja, det første el. Men det er fint. Vent, hvorfor bruger jeg egentlig ikke min første krog? Ja, nej, jeg fik den ikke. Jeg fik sindssygt mange penge der. Til den der. Ja. Ja. Jeg vil faktisk hellere den der. Jeg ved heller ikke, hvad jeg skal. Så lige det der, mand. Den giver sig 250. Også ny rekord. Det er fedt, når man kommer så langt ned. Hallo, jeg var ved sådan noget, hvor det bare gør 150, 1, 2, 3,
ny rekord. Jeg fik 5 af dem der. Eller ikke ny rekord, men ny. Godt nok tæt på. Men ny rekord, fordi jeg fik 5 af dem der. De guldfisk. Jeg tror altså, vi skal længere ned. Yes. Det var tæt på. Flere penge. Kun 100. Jeg tror... Ja, okay. Der bliver jeg lige skabet lidt. Når vi synes en runde, hvor vi... Ej, fik vi den der til 25. Men... Og ikke lige fordi der går... Okay, jeg tænker... Skriv til i morgen, om jeg skal spille lidt imens. Fordi jeg tænker, jeg stopper videoen cirka nu her. Men så skal I skal skrive i kommentaren til i morgen, om jeg skal. Og hvis jeg ikke får svar, så spiller jeg bare imens. Om jeg skal spille lidt imens jeg ikke uploader. Altså nu her, når jeg stopper videoen. Eller om jeg skal fortsætte. Nej, vent på jer. Så det skal I skrive i kommentaren. Ellers så laver jeg altså bare. Nå. Men så er der altså ikke andet end at sige, at jeg tænker det bare, vi ses i næste video.